igen. Hej, velkommen i dag. Lad os lige en lille intro. Hej, velkommen tilbage fra introen. Hej, velkommen tilbage fra. Så den der generator, den bliver vel ved med at brænde, ikke? Altså, den har den der energi der hele tiden, ikke? Indtil man bruger noget. Nej, det mister du jo på maskinerne. Ja, jamen altså. Hvis nu man ikke bruger maskinerne. Altså, energien forsvinder ikke over tid. Nej, godt. Ja, det var det ulempe med ved ovnen, ikke? Ja, der forsvinder energien efter tid. Det er fordelen ved det her. Ja. Okay, Mikkel. Jeg laver sin noget, hvad hedder det, noget bronze. Bronze? Yes, mand. Jeg skal lige... Det er at være heldig, Sebastian. Hvorfor? Fordi der bliver ved med at vokse træer. Åh, nu har jeg den på et stream. Altså, hvor langt jeg kan se. Det er det sygeste, man kan have den på. Ja, og det er det, jeg altid plejer at blive på. Ja, jamen altså. Og det er først nu, jeg sætter den på det. Bare det her, jeg plejer at blive. Oh fuck, I have not seen you. Jeg synes, det er lidt irriterende, når det regner. Mette, når du nu bare noget i minen, ikke? Jeg er en outsider. Jeg er i gang med at lave nogle ting heroppe, så... Kan lige pikke, at jeg skal ud og dræbe? Ja, jeg skaber også lige noget træ. Er det to, altså... Og laver den sidste maskine. Og så går jeg ned. Hvad fanden laver den lorte creeper? Det var lækkert. Det var helt vildt lækkert, det der. Hvad var det, du sagde? Hvor mange creeper var der? Jeg har en... Der var bare en creeper, der sprang. Jeg har ikke sagt, der var mange creeper. Det lød bare som om, du sagde, at der var 8 creeper. Nå, okay. Så er det en fejl. Jeg prøvede lige, at der var 8 gummier på et træ. Wow. Nå, altså på siden af dem. Ja. Ja, på siden af dem. Og det var fordi, at jeg synes, jeg havde kigget hele vejen rundt og taget alt, ikke? Ja. Og så... smadrer jeg træstammen, ja. Og så, ja, så kommer der mange flere ud af træstammen. Du ved godt, det er bedre at tage dem en tree sammen, end bare smadre træet, ikke? Jo, men det er bare ikke altid, at man ser den. Nej, jeg plejer bare at grave hele vejen op til bladene. Mikkel, kan du ikke lige slå det der, for jeg tror egentlig, det er lidt irriterende. Eller, det behøver vi egentlig ikke. Det er sgu da ligesom cheat. Det er nat, så kom hjem og sov. Nej, men altså, det er bare irriterende for dem at høre. Ja, så meget snyder det heller ikke. Det er bare regnvejr, altså. Altså, jeg vil godt have, om der er nogen, der siger, at de synes, det er, om de synes, hvor snød det synes, det er, vi bare lige slår regnvejr fra. Og til. Vi har da ikke slået det til på noget tidspunkt. Nej, men altså. Så vi havde brug for, at der kom en hel masse. Der er trækant! Hvad er min ord med det? Det var ikke sådan, jeg mente det. Der er trækant! Nå, men det var ikke sådan, jeg mente det. Det var bare, at der var nogle skeletter, ikke? Og så stod de alle tre på hinanden. Så det var en helt trækant. Det var helt... Det så helt dumt ud. Nå, men altså, normalt så kan det jo godt være, at der er to, der sådan skændes, ikke? Fordi at den... Altså, jeg synes måske, det er lidt fattigt, John, men altså... Og lave bronze? Ja, jeg synes, det er meget fattigt, John. Nej, for det er faktisk noget af det vigtigste. Ved du overhovedet, hvad fattigt, John, det betyder? Nej. Fattigt? Ved du da, hvad fattigt, det betyder? Nej. Fattigt, det betyder bøsse eller hoved.
Men ved du hvad bronze kan bruges til? Nej! Til at lave det en wrench, så man kan fjerne maskiner og så... Jo, altså du mener de der skruer eller hvad, ikke? Bronus to... Det der, det var virkelig fail. Lige nu, der har jeg ret meget af. Downloader du lige nu? Nej. Jeg har pauset det. Fucking lag. Er der for meget? Ja. Jeg skal lige prøve noget måske. Det er slet ikke sikkert, men... Hjælp det lidt? Bare sig, hvis det hjælper, ikke? Jo jo. Oh, fuck. Lagde det så meget, du blev dræbt? Nå, nå. Jo, det lagde noget. Sådan. Nu har jeg sådan en wrench. Nå, nu er der en eller ikke. Nå, jeg går ned og miner nu. Leg free! Nu er der ikke en eller ikke. Ved du hvorfor? Fordi jeg har sat mine videoindstillinger ned. Altså sygt. Jeg har sat den op på ekstremt. Så jeg kunne rigtig langt. Og så slog jeg det fra. Og det hjalp bare på lagget. Det er meget mærkeligt. Jeg har ikke en power 1. Jeg har slået skeleton ihjel. Selvfølgelig. Wow. Hvad for nogle awesome ting har du fået? Jeg kan ikke finde det. Åh, der. Altså, jeg har jo ikke rigtig nogen awesome ting, men jeg fik da også en bue. Power 1. Power 1? Ja. Må jeg godt få det? Ja. Jeg er jo killer. Overhovedet ikke brugt. Nej, seriøst. Er det sådan? Er det dårligt eller godt? Det er mega godt, altså hvis det er sådan noget, du kunne få ud af et skelet. Ja, jeg slog det ihjel, og så fik jeg sådan en blue power 1 ud af den. Ja, som ingen gang var brugt. Hvad? Som ingen gang var brugt. Nej, overhovedet ikke brugt. Fuld liv, overhovedet ikke brugt. Hvorfor kan jeg ikke se dig? Fordi jeg er nede under jorden. Og jeg er lidt langt væk fra vores hus. Hvad var det nu, den havde? Power 1. Nå. Ikke så meget, men det er alligevel noget. Så skader den kun en lille bitte smule mere, tror jeg. Men du vil stadig gerne have den. Ja. Men kan vi ikke lige prøve at teste den af på dig? Jo, men jeg har 2 liv, så. Ah, okay. Så kan du gøre det på mig. Men jeg har ikke noget. Jo, jeg har 1 pil. Men ja. Det fedeste, man kan få, det er det, der gør, at du kun skal bruge 1 pil, og du bare kan skyde uendelig gang. Gæt, hvor mange pil jeg har. Jeg har heller ikke så mange. Ret mange. Jeg har ikke så mange. Mm-hmm. Jeg glæder mig bare til den dag, vi kan få 5 diamanter. Det er det, vi går til. 5 diamanter. Ja, for at kunne opgradere. Eller mere. Hvad? Så vi kan opgradere. Nej. Det er sådan, så vi kan lave kondenser. Jeg synes først, vi skal have sådan en, så vi kan opgradere. Hvad skal vi have? En, hvad er det, de hedder? Enchantment table. Kun kondenser, ikke enchantment table. Hvorfor? Kun kondenser. For ved du hvorfor? For med en kondenser kan jeg lave, for eksempel, som jeg sagde, en diamant er 8.000 værd, ikke? Så hvis jeg smider alt det sølv, jeg har fundet ind, ikke? Jo. Så har vi nok til at lave en diamant til. Men Mikkel, prøv lige at skyde mig. Med buen. Ja, du skal nok. Og der klæder mit as. Lortet mærkeligt. Og du klæder min as. Okay, ja, jeg prøver lige at ramme dig. Wow! Gav det meget? Ja, jeg har kun 4 hjerter tilbage, og jeg havde fuld. Sådan, så får du lige den. Hvorfor? Har du ikke engang noget mad? Og mad, tak. Havde du ikke noget mad? Har du seriøst ikke noget mad? Nej, jeg havde intet mad tilbage. Lol, det skal du da sige, Mikkel.
Og faktisk så har jeg allerede en diamant. Jeg har fundet 2 uran, så jeg har allerede en diamant, når vi har lavet en kondense. Ja, ja. Så har du lige det her ting her. Det vil sige, der er 2, der er vokset fuldt næsten, tror jeg. Hvad skal du? Jeg skal lige... Wow! Ja, det er sådan, de ser ud. Og prøv lige at smadre dem. Prøv at smadre en af dem og se, hvor meget uld du får ud af det. Uld? Det er det der, du får ud af det. Spænd får du ud af dem. Det giver ikke mad. Det giver spænd. Okay, så det er ikke så meget værd. Nej, altså hvis du går efter mad, er det ikke så meget værd. Men det der uld, ikke? Det er jo 12 værd i en kondenser. Altså, du mener string, er det 12? Ja. Ja, det er 12 værd. Hvad er uld værd? Uld, det er nok 48. Så skal vi jo kondense den der uld, vi der. Men ved du, at vi helt klart skal have, hvis vi får en kondenser, sukkerrør 32 værd. Så gæt dig lige til, hvor meget bøger værd. Åh ja. Er det 100? Jeg synes næsten, det burde være. Nej, jeg tror faktisk, bøger er nogen af 90 eller sådan noget. Det er 64 plus 32 bøger værd. Plus det læder, så de er lidt mere værd. Nej, man skal jo ikke bruge læder her, fordi det er den måde, der tænker. Det synes jeg er okay fedt. Det er det eneste, jeg synes, der er nederen ved opdatering. Det var det der. Det er rigtig virkeligt, men det er bare prøveprovokerende, når du ikke kan få det. Det er sådan et... Ja, det er jo ikke altid, der er køer. Nej. Hvorfor bliver det egentlig ikke til jord, det her? De her marker? Det er ikke til jord. Altså normalt i Minecraft, der bliver det jo til jord, når man ikke sætter nogen planter i. Nå, men det er jo fordi den her er jo... Det er jo fordi den her er fra 1,2,5, ikke? Hvad er med det? Der gjorde den det også. Nej. Jo. Ikke hvis du ikke hoppede på den. Hvorfor nej, lang? Ja. Det er bare godt. Mor nejler den. Og det var så. Nejner. Jeg glæder mig til, vi kan køre det hele på solenergi. Glæder du dig ikke også til det tidspunkt? Jeg skal lige... Det er nu ikke. Vi er ved at løbe tør for kul. Vi kan snart ikke bruge vores maskiner mere. Ja. Men hvor køber I egentlig jeres fyrværkeri? Sidste år købte vi det i T.H. Hansen. Det hedder altså bare T.H. Hansen. T.H. Hansen, så ruller vi for dig. Det er virkelig billigt. Men det er heller ikke så meget, det er ikke så godt fyrværkeri. Det var det, vi købte sidste år, jeg synes, det var glemrende. Synes du ikke også? Ej. Jeg synes, Sebastian, synes du ikke, de var unge, mand? Ej, fuck, var det provokerende, ved du hvorfor? Nej. Kom over bronze i min texapack, ligner fuldkommen nærmest hinanden. Bronze og hvad? Kom. Nå, du sagde kun, at bronze, det ligner fuldkommen hinanden. Jeg sagde bronze og kom, men jeg tror, der var lidt lag i. Og så har vi en kompressor. En lækker kompressor. Så nu kan vi opgradere vores accelerator. Hvad er mest værd, bone meal eller bone? Bone, selvfølgelig. Vi skal sige hej. Bye bye, folkens. Se.